Nu kommer jeg direkte fra skolebænken og skolebøgerne, og vil gerne prøve at teste noget teori af praktisk og få noget mere ledererfaring. Og jeg synes, det er en svær overgang, og der skal man passe lidt på. Og jeg synes, at setupet, der er i trainee-programmet, det giver virkelig den mulighed. Derudover så er Berns medlem af Elis, som er en stor global virksomhed, så det giver ligesom muligheden for at få en mere global karriere og arbejde med nogle internationale aspekter i sit arbejde. Så det er kun ens egen indsats, ligesom begrænsning for ens karriere. Det synes jeg giver blod på tanden. Programmet giver mig helt sikkert det her med, at folk er vant til trainee-programmet i Berntsen. Det har en lang historie, og det er ret ambitiøst, så folk ved godt, hvad man kan og hvad man ikke kan. Og derfor, når du kommer ud, så får du en rigtig god støtte og en åbenhed, så der bliver lagt de nødvendige ressourcer hos dig. Folk, de tager tid ud af deres hverdag for at sætte dig ind i forretningen. Det betyder modsat også, at der bliver forventet nogle resultater, og der bliver lagt noget ansvar på mig fra dag i dag. Men det synes jeg bare er pisse fedt, og det giver ligesom en spændende hverdag. Så synes jeg også, at Berntsen er en ret innovativ virksomhed, så selvom omdrejningspunktet det er vasketøj, så sidder jeg med den nyeste teknologi til daglig, og det er ret vigtigt for mig. Den største erfaring har været det her med, at vaskeprocessen hjemme i lejligheden ikke nødvendigvis er den samme som på et professionelt vaskeri. Så der er en masse banale og måske lidt dumme spørgsmål, synes man, som man skal stille til at starte med for at få overblikket, og det bliver man simpelthen bare nødt til. Derudover så har jeg også fundet ud af, og lidt i forlængelse af det her, at den klogeste nødvendigvis ikke altid er manden med slipset, men det kan lige så meget være medarbejder nede på gulvet. Så en masse humor og ydmyghed, det kommer man rigtig langt med for at få den nødvendige information, man har brug for. Hvis du har en god idé, så er det lige med, hvem du er, så bliver der eksekveret på den ret hurtigt. Og det synes jeg er helt vildt fedt, at alle har en stemme. Derudover så er der ret høj anciennitet i mange af medarbejderne, og så der er et rigtig godt fællesskab og en lang historie, så det er virkelig medarbejdere, der er stolte af virksomheden, og det bærer præg i alle aspekter, om det så er nede på gulvet, eller i logistik, eller lageret, eller hvor det skulle være. Det synes jeg er helt spændende, og det er ligesom også med til at give gejst til en selv, hvorfor man brænder for den virksomhed, man er i. Det har jeg allerede gjort til en tidlig studiekammerat, og det er fordi, jeg synes, der er hele pakken. For det første, så låser man sig ikke fast i de 2 år. Du prøver 4 forskellige store projekter i forskellige områder, så man er selv med til at præge, hvor man gerne vil ende henne. Derudover, så får du et kæmpestort netværk rigtig hurtigt, fordi du er rundt og får tale med de forskellige afdelinger. Du snakker også med leverandører, du snakker med kunder og dine globale kollegaer. Så det giver helt mange ressourcer at trække på. Du bliver testet, og man prøver en masse grænser af, og det vil sige, at de projekter, du også får, de er forholdsvis store og har en stor betydning. Og det betyder også, at de sejre og de succeser, du får, de vægter det mere og er de federe. Thank you.